Nå, der kom endnu en. Men jeg lige dør her, så kan jeg lige... What? Okay, jeg jo, det var... Nå. Og så, han ser helt lovslig. Den er splash potion. Oj. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en Minecraft-video her på min kanal. I dag sidder jeg med Games.dk. Hvad så der? Og vi skal spille noget Bed Wars. Og så kommer dagens subscriber op på skærmen her. Det er Maxi, det er tusind tak, fordi du har lyst til at subscribe til kanalen. Hvis du også gerne vil blive dagens subscriber, ligesom han gør, så bare lige tryk på den lille røde abonner-knap. Og så på klokken lige bagefter, så kan det nemlig være dig. Men jeg skal ikke bare hoppe ind i noget Bed Wars. Nå, beskytter du sengen, eller hvad? Ja, selvfølgelig gør det. Og hvis du gerne vil se mere til Games.dk, så tjek hans kanal ud i beskrivelsen, hvor han, også laver Minecraft-videoer. Ja, så jeg håber, at vi ikke vil følge. Ah, vi skal have ind til vinden. Og har du en guld? Jeg har guld her. Okay. Jeg kommer ind her. Til noget diamond. Tror du, du har ret i den her? Ja. Og pludselig vi bare deres seng. Ja, jeg pusher dem bare nu. De skal lige tage blok, men ja, det kan de ikke finde ud af. Jeg kommer lige og hjælper. Are you kidding me? Are you kidding me? Åh, oh, det var ikke et rart syn, fordi jeg var rigtig træt. Åh, det var det krænder mig heller ikke. Der er jeg døde også på en rinje. Okay, det kunne bare fuld aggressiv. Ej, de har set noget blokeret. Jeg siger fra, og så får de tæsk. Jeg kommer. Ja, jeg det er det der. Jeg kommer også. Ja, kom. Ej, hvad? Jeg havde noget, det der. Og nu kommer blå også. Kom på den. Ja, men. Hæng ud i den. Kom så. Og jeg prøver at beskytte lige. Ja, det var ret meget nu, jeg er død. Og husk du, at vi skal lige passe på, at der ikke kommer nogen. Ja, men jeg holder de øje. Ja, jeg kan nemlig lige se, hvor meget vi bliver fra den anden side. Ja, det gør vi. Det gør vi. Nå, ja, selvfølgelig. Jeg holder også lige øje med råb her. Men jeg skal ikke være kødt. Vi skal sgu holde øje altid. Ja, råd, de kommer også. Kæft, du går også at holde øje. Jeg fik ham ud af ham den lille af. Eller pink, ikke? Ja. Ja, jeg havde selvmord, ikke? Men altså, jeg er lige igen, så. Er det godt? Skal jeg bare lige have noget mere? Pink, more like purple, fordi... Altså, de er purple, men de er pink. Nej, de er pink. Jamen, deres rustning er ligesom... Det er det, så måske de bare burde være lille. Yes. Ja, der er seng. Jeg hedder seng. Åh, sygt. Nej. Det tror jeg, det er første gang i lang tid, jeg har fået en seng. Kan så gul, kan gul få det seng. Ej, men det er sgu ikke en god gut. Åh, nu kommer de mod os. Ja. Jeg løber. Han kommer. Ja, lilla kommer mod os. Okay, gul, han kommer også. Og han er vild og voldsom, og han kommer nu. Fik gul. Nej, ikke gul, hvad det hedder. Nice. Vel nok, jeg kommer også. Ja, hvor sygt, jeg fik lige to med den. Åh, hvor var sygt. Vent, rød er også ude. Okay, det er jeg mærke til. Vi kan jo tage rødets ø. Der er en masse godter. Jamen, så gør det. Kunne tage deres. Og de har også tænkt deres kiste alt muligt. Så nu kan jeg købe jer. Luksus. Åh, jeg fik lige en hel masse gode ting der. Jeg tror faktisk, hvis jeg har en, og jeg kan købe sharpness. Sharpness, simpelthen. Vildt. Jo. Oh. Hvis du bare så bøn, så går jeg ind og finder en raller. Ja, det skal jeg nok se, om jeg kan gøre. Jeg skal også lige købe noget gear og en gang. Ja, men det tror jeg også, jeg vil spørge op til hende. Se, om jeg har en skid op. Ej, så må jeg godt. Okay, jeg bruger deres vej. Pink er ude, okay. Så vi mangler aqua og gul. Jeg tager lige nogle diamonds imens. Ej, hvor er jeg synes klodset derfor, mand. Ja, det var nice. Nå, der er faktisk ikke engang særlig mange tilbage. Jamen, det er også det. Det er helt vildt. Ender Dragons 2. Hvad for noget? Der er en, der hedder Ender Dragons 2. Nå ja. Ja, det er altid godt at se. Okay. Jeg skal lige se her nu. Jeg købte de her. Det gør jeg lige. Hold det kæft. Og du har også købt armor. Okay, nice. Ja, jeg købte en gang armor. Nej, ja. Den der armor, ikke? Ja. Jeg aner ikke, hvad jeg snakker om. Anyway, ja, jeg har købt armor. Det jeg troede lige, det var en anden. Jeg skulle lige til at slå på den. Det kan jeg godt. Okay, Aqua, de har lige mistet en gut. Ja. Yeah. Okay, nu mistede de mere end en gut. Nu er det. Okay, det er også mod gul ser ud til. Det er jo... Det er jo meget fint. Det er jo... Ja, det er jo okay. Jeg spørger også op til, at Dirk giver til dig. Luksus. Jeg køber, hvad det hedder.
giver noget forge. Ja, jeg holder lidt øje med dem. Gør kan fra midten af. Det ser ud til, at de er på vej over mod dig. Henne fra venstre. Ja, jeg kan se en. Han er på, ja, jeg kommer han lidt bagfra. Ja, jeg tager den ind her. Han er til tæn og hende. Okay. De er gode. Ja, det er rigtig gode, men jeg fik ham. Oh, han har kun træsvær og intet gear. Ja, løb lige væk fra vores øjne, din engel. Oh shit. Ja, jeg fik ham. Nej, jeg mener, jeg ikke fik ham, men jeg er tæt på for. Kom så. Nej, sådan der. Det var lige ved at få ind i vores seng der. Det er kæft. Det er med, så kommer jeg tilbage, og så kan du få noget dirigere. Nu er det luksus. Lige ved at bruge på. Okay, han kommer igen, og han er virkelig ikke rar den her gang. Jeg tror bare, jeg løber. Jeg tør ikke. Kom. Han kommer her. Ja. Oh, nice. Sygt, mate. Jeg er løbet op. Jeg har kun 4, og så ligger der også en herinde i kisten, men jeg fik ikke lige den sidste. Nej, det er fint nok. Jeg tror, vi bliver pushet. Ligger lige det hurtigt i ender chesten. Nej, han faldt ned. Okay, super. Nice, alligevel. Jeg går ind og skaffer den sidste. Bare lige hurtigt. Kun én. Det burde være okay hurtigt. Ja, nu har vi. Nu har vi beskyttet. Jeg har haft beskyttet nu. Ja. Så jeg skulle beskytte. Ja. Og luksus. Det er godt. Jeg har næsten 5 diamonds, så jeg kan købe et eller andet godt. Ja. Det er sikkert. Det er bare noget mere protection. Ja. Det tror jeg meget godt. Og så skal vi også forge på et tidspunkt. Han tror, nej, men jeg har forge 1, så det er fint. Jamen, hvis vi skal have emeralder. Jeg ved ikke. Ah, okay. Jeg tror, måske. Så meget tror jeg ikke, vi kommer til at camp igen. Ja, okay. Det var mig, der... ja. Vil du gerne vinde? Det vil jeg sgu ind, så også. Jeg køber lige trappers, bare fordi... Ja, vi kan. Altså, det er også... Det er en trapper, jeg sgu egentlig så meget god. Hvad for en køb? Mine butik er bedst. Jeg købte den normale. Så... Jeg ved ikke, hvad den normale er. It's a trap. Ja, det er den, jeg kalder for den normale. Nå, hvad gør den? Nå, blindness, okay. Den gør det. Og slowness i 8 sekunder, det er fint nok. Gør den? Ja. Det vil jeg ikke engang. Jeg prøver bare at købe den. Grinerne alligevel. Jeg tænker lige, nu vil jeg også godt lige ud og se, om vi kan ja, gøre der noget. Er en gul, der kommer. Mod os? Ja, og han er sur. Okay. Jeg tror, det er med den. Altså, jeg tror ikke, han har lagt mærke til, at vi er indstået. Ja. Det er lige, og det var bare dig. Oh. Han er også den til. Jamen, det er jeg nu. Jeg var bare skyndt at blokke hende i den lorten af. Altså, hvad sker der? Du tager virkelig meget damage. Del. You can't hit me, bro. You can't hit me. Jeg køber lige noget... Lort, jeg ramte ham ikke. Okay, hvis du bare lige holder ham med skak, så kommer jeg. Jamen, jeg holder ham i hvert fald skak. Okay, ja, det er jo helt. Eller sådan en halv skak, ikke? Ja, du holder ham fint i skak, vil jeg sige. Det var så trappen. Okay, ja, ham har vi. Eller... Åh, nej. Ja, han er pænt død. Bare noget ude på her. Nå, okay, nice, du fik ham. Ja. Godt. Jeg tænker, jeg prøver at se, om jeg måske lidt hen mod... I don't know. Så bare lige se, hvordan det står til hende hos dem. Ja, og så køber jeg lige... Og der er lige nogle mineraler med, ikke? Selvfølgelig. Men du går turen. Okay, jeg har 3 mineraler. Bam. Okay, 5 diamanter. Nice. 4 mineraler. Nice. Okay. Og han er okay. Og okay. 7 mineraler. Okay. No. Jeg tror bare, jeg går tilbage, inden jeg dør. Jeg tænker, jeg vil ikke helt. 8 emeraler. Mind of Teak. Jeg giver Mind of Teak. Ja, yeah. Det er rimelig godt. Altså kun, altså med... vi bliver pushet. Ja, jeg skynder mig altså lige hurtigt at lægge den her ind i chesten, fordi... Afhældig, jeg kan ikke lige få noget lidt. Nej. Prøv at se, han ser helt lovst ud. Jamen, hvad har han tænkt sig at gøre det, dit værd? Altså... Han er 1-2, der har... Altså, han er ikke engang Diamond Gear. Nej. Helt håbløst, altså. Jeg køber bare lige den her, fordi... Og hvad var det? Sådan her. Der var den der splash potion. Oj! Jeg så ham lige! Okay, nu skal vi bare hen mod dem. Så det var. Hørte du den der splash potion? Ja, nej. Bed destroyed. Ja, rigtig mand. Nu køber jeg simpelthen bare det bedste af det bedste.
Jeg har lige købt en ender på og et diamond sværd. Okay, mand. Nu har jeg lige brugt en af mine ting, og jeg glemte at give dig noget. Okay. Det var ikke smart. Jeg tror også lige, jeg køber en bue. Okay, så jeg vil sætte i den. Køb en fireball mere. Åh, måske. Skal jeg købe en bue? Ah, jeg kan ikke rigtig finde ud af bue, så jeg køber en TNT. Ja, jeg køber sgu en TNT. Det skulle det, vi ud i. Det. Det er simpelthen det. Ja, og så... Ah, jeg køber sgu lige noget af det bedste af det bedste. Det der hakken. Er der en? Nej, der var en. Umiddelbart ikke. What? Okay, han... Jo, det var... Nå, ja, den kom. Men han faldt også ned. Åh, hey, han kom. Det var rigtigt. Nå, der kom endnu en. Men jeg lige dør her, så kan jeg lige... Ja, ja. Ej, gonna... Okay, han havde bare andet, jo. Sådan der. Nu har jeg sgu det hele. Der er ikke noget, jeg mangler. Godt. Tænker bare, at hvis du kan holde deres opmærksomhed, ikke, så jeg kan jeg lige være på her og placere en TNT og sådan noget af ting. Jeg skal bare lige have mig et golden apple. Det er der, jeg lige går. Tænker jeg godt kunne bruge. Okay. Skal vi sætte dig i kjolen snart? Nu går vi lige så bare væk for vores ø, tænker jeg. Ja, okay. Nej, vi bliver pushet. I see. Men, altså, det er en ting til at gøre. Når man ryger ned og dø. Okay, yes. Nice. Hvad for en slags protection har vi her? Protection 1? Jamen, hvad siger du til, at vi opgraderer protection? Har vi kun protection 1? Vent. Ej, vi har protection 2. Jeg har protection 1. Hvad? What the fuck? Hvad? Jeg synes også, jeg begyndte at tage meget damage. Det var da mærkeligt. Det kan være, det er en eller anden mærkelig update. Nå, der kom en mod mig. Jeg vidste ikke, at han var modstander. Det tænkte jeg sgu ikke en job. I see. Okay. Jeg håber, du nakker ham. Ja, ja. Nej, spiller ud. Jeg tænker, hvis vi kan gå mod... Ja, nu går jeg bare mod deres ø. Kom med. Jeg er meget stress. Okay. Jeg kommer. Jeg står bare og venter herude ved Diamond. Okay. Nej, med ralerne, mente jeg. Ja, men vi kan også bare skrive på vores seng, fordi han er alligevel ikke. Ja, men altså, hvad fanden er ideen med? Han så, jeg havde Diamond Gear, så... så smutter han sgu. Og jeg tror, jeg har fundet deres ø. Nej, what? Det skulle ikke deres ø. Ja, det er deres ø. I see. Okay. Total forvirring. Men okay, skal vi bare se? Altså, deres ø er lige derhenne. Sygt skud, det gør hvad? Uf. Skal vi pushe? Ja. Ja, det er i hvert fald det, vi gør, så. Nå, okay, det er derhenne. Yes. Hvad? Hvad? Ej, hvorfor skriver det? Ja. Det synes jeg... Hvorfor sprang der pludselig en TNT i luften? Han kommer... Hvad? What the fuck? Hvad ventede du? Ej, hvad var det for en skrigende lyd der, mand? Hvad ventede du? Det ved jeg ikke! Nå, vi vil sige tusind tak, fordi du kiggede med på den her video. Vi fik desværre ikke et win. Det gik så godt. Men alligevel... Det kan vi gøre en anden dag. Ja. Så smid nu et like på den her video, hvis du altså stadigvæk nød den. Og subscribe til min kanal og til Games kanal. Det synes jeg i hvert fald, du skal gøre, fordi han laver også nogle rigtig gode videoer. Og så ses vi bare i næste video. See ya. Hej.